har hos Svendborg Vinduer specialiseret os i at lave vinduer og døre i plast, som er et af de fremtidige materialer, som vi forventer os rigtig meget af med de her skærpede bygningskrav, der ligger. Vi har produceret vinduer og døre i cirka 10 år, godt og vel, og har egentlig haft en pæn vækst igennem alle årene, så markedet det er tiltagende, og vi kan mærke, at det her skrabede bygningsreglementer, der kommer på banen, de er i hvert fald medvirkende til, at man kigger mere og mere på plasten. Fordelen det er helt klart, energimæssigt, der findes ikke noget på markedet, som har en bedre isoleringsramme. Det er den ene ting, så er det fuldstændig vedligeholdelsesfrit, og det er uden, hvad skal man sige, det er godt for miljøet, der er en god livscyklus på materialet, og derfor så er det nok et af de produkter, som vil vinde i fremtiden. Altså plast er et produkt, som har været overset i mange år, og det skyldes nok, hvad kan vi sige, at den her tradition, vi har for, at et trævindue er det rigtige vindue. Og der må jeg sige, at de her grænser, de rykker sig markant i de år, der er nu her. Specielt kan vi se unge mennesker, sådan op til de her 35-40 år, de har altså slet ikke de her traditionsbundne traditioner at læne sig op af. De vil altså have det, der er bedst, det, der isolerer bedst, det, der kræver mindst vedligeholdelse. Så der har vi egentlig rimelig nemt ved at komme med argumenter for plast. Grunden til, at det isolerer, det er, at profilerne er opbygget af små kamre, som når de bliver svejst, så bliver de fuldstændig lukket, og det er stillestående luft, og det er det, der gør, at det isolerer så fantastisk, som det gør. Arkitekter, de har været svære at rykke med, det må vi sige. Men det er helt klart, der sker altså et spring i arkitekterne her, i de år, der kommer her. De kigger mere og mere på det. Også fordi alle andre typer vinduer end lige plast, er altså nødt til at indtænke plasten i deres vinduer. Ellers så opnår de ikke de her krav, der stilles for bygningsreglementet. Altså typisk så går en ordre ind i huset her, efter vi har haft et kort eller langt salgsarbejde. Det er ikke det er lidt svingende. Men når den går ind i huset her, så har vi cirka 3 til 4 ugers produktionstid, hvor den bliver planlagt og hvor den kommer ned i produktionen. Produktionen der foregår her ved, at vi får profiler hjem i 6 meters længder, og det er de profiler, vi forarbejder. Dem skærer vi op, svejser sammen, renser, beslår med beslag og lægger til sidst glas i og sender dem ud af døren. Det er sådan en kort træk, hvordan det foregår. Det eneste, vi sådan set skal være opmærksom omkring, det er temperaturerne her i rummet skal være omkring 20 grader. Det er det eneste, der sådan set kan påvirke produktionen. Hvor vi kan sige, at træet der er en hel del faktorer, som er anderledes. Blandt andet så er der luftfugtighed, tørheden af træet, og der er mange andre ting, som spiller ind for dem. Træet er et levende materiale på en helt anden måde, som arbejder hele tiden. Det gør plasten ikke på samme måde. Den udvider sig og trækker sig en lille smule sammen med varme og kulde, men det er også det eneste. Ellers er der ikke nogen problemer. Det er meget ensartet at arbejde med. Når vi snakker miljø og energi, så kan vi sige, at plastvinduet har i dag i form af, at vi genanvender alle spil. Vi kan genanvende gamle vinduer, der bliver pillet ud. Så har vi i dag en miljøbelastning, som bliver betragtet som det mindste i forhold til andre materialer. Så vi kan i dag altså lave et miljøvenligt vindue også, som jo så ikke efter en 20-års cyklus, hvor man sammenholder vinduer sammen med andre vinduer, egentlig skal smide det ud. Der kan det lige holde 20 år mere. Og udover til gode se de her gode energikrav, der stilles i dag til vinduer, altså krav om at isolere godt, så har vi også udviklet et vindue, således at det er mest indbrudshæmmende, og for alle oplukkelige rammer, hvor man åbner et vindue eller en dør, der sidder glaslisterne indvendigt, som besværligt gør indbrud blandt andet, og er i det hele taget indbrudshæmmende, kan vi sige. Vinduer kan vi lave i dag, så det ligner fuldstændig et gammeldags, rigtig æstetisk flot bundhusvindue. Med traditionelle galvaniserede hængsler på. Det er med tynde sprosser. Det er med det, vi kalder noget, der ligner en kitfals. Så det er altså opbygget efter gammeldags traditioner. Her indvendigt, der har vi, kan du se, pæne profilerede glaslister. Hvis du lægger mærke til, så her imellem sprossen, der har vi lagt sådan en aluliste ind imellem glasset. Det er en liste, som ikke har forbindelse mellem det inderste og yderste lag glas i termoen, så det danner ikke en kuldebro. Så det er en af fordelene ved sådan et vindue her med klæbsprosser på.
Her der har vi et helt almindeligt topstyret vindue. Det er et traditionelt vindue med greb i bunden. Det åbner i bunden og er hængslet i toppen. Det glider en lille smule ned i toppen, som skaber en ventilation op i toppen. Og herover der har vi nogle beslag, som kan justere vinduet lidt op og ned, hvis det bliver slidt med tiden. Så man har altså mulighed for at ligesom justere det på plads igen. Her der kan du se glaslisterne. De sidder indvendigt og holder glasset på plads, og det er altså indenfra, man skal skifte termoruden, hvis den skal skiftes. Og som sagt, så isolerer vinduet i dag simpelthen så godt, så med det bygningskrav, der lige er stillet her for nylig, der kan vi stadigvæk nøjes med 2 lags glas for at opfylde de her isoleringsværdier. Men jeg vil sige, at i dag der er der flere og flere, der går over til 3 lags glas. Hernede der har vi det, vi kalder et 2-fags vindue. Der er 2 fag. Det kan åbnes, og det er et vindue, som man kan sige, når man har et vindue, der er så lille, og man har brug for en flugtvej, så kan man altså simpelthen åbne det andet vindue, og så følger det, vi kalder den midterste del her, det er en post. Den følger altså med ud. Så får man et vindue, der er stort nok til som brandredning. Her der har vi vores facadedør, og som de er lavet her med galvaniserede hængsler, rosetgreb og så videre, ligner de fuldstændig gammeldags traditionelle dør. Vi har også mulighed for at lave en dør med ekstra sikkerhedslås på, som med nogle ret kraftige hagekolber her går ind og låser i slutblikket. Og der er utrolig meget fokus på sikkerhed i de år, der er nu her med alt det indbrud, så det er en mulighed, som mange benytter sig af. Jan, har du lige 2 sekunder? Vi er 2 brødre, der til daglig driver virksomheden, og det nyder vi stor glæde af. Vi kender jo hinanden igennem hele liv. Og der er nogle fordele i, at vi behøver ikke at diskutere alting. Vi kender sådan nogenlunde hinandens holdninger og meninger. Men når det så er sagt, så kan vi også være frygtelig uenige om detaljer. Og så tror jeg også, at vi er lidt bløde og lidt rummelige. Vi kan godt være uenige, og uden at absolut skal have alting fremme i lyset. Så vi kan også godt sluge nogle kameler ind imellem. Og det er jo netop det, der styrker os i vores valg i at tage de rigtige beslutninger, når vi udvikler produkter eller strategier for vores planlægning eller salg. Så på den måde komplementerer vi hinanden utrolig godt.